tal? ¿Cómo está? Hey, og nu er vi simpelthen lige landet her på en bar, og den er sådan 5 om eftermiddagen, og vi har været ude at fare vild. Vi gik for efter at fare vild, men det er ikke lykkedes så godt. Vi er faktisk ret gode til at spotte narken, og vi har gået igennem en masse slum, men på den fede måde. Man er simpelthen nødt til at komme til La Havana og fare vild, og så kan man lige få en mojito special, og